Velkommen til. I denne her video der skal vi tilføje både snegle, rejer, flere forskellige fisk og planter til det her 80 liters Tetra akvarie. Det hele kommer fra Bonnie Dyrecenter-kæden, og jeg glæder mig rigtig meget til at vise det, og især også til at fortælle jer om planerne med det her akvarie, men det vil jeg først løfte sløret for, når jeg har set, hvilke fisk det er, der skal i, for der er nemlig en større plan med det. Jeg håber, du har lyst til at se med. Velkommen til Akvarist, tips og inspiration. Denne video er sponsoreret af dyrehandlerkæden Bonnie Dyrecenter Danmark, og det er selvfølgelig også fra Bonnie Dyrecenter, at jeg har alt det, som vi skal tilføje til akvariet i denne her video. Og det hele er sådan set klar, så lad os bare se og komme i gang. Jeg vil lige minde om, at du rigtig gerne må like videoen, hvis du synes om den, og du kan også abonnere på kanalen. Det er helt gratis, så kan du glip af fremtidige videoer, som blandt andet også indeholder opdateringer af det her akvarie og rigtig meget andet. Og du skal også være meget velkommen til at støtte kanalen som ATI-medlem. Der er et link i beskrivelsen til en video, der fortæller mere om det. Men lad os se og få kigget på det, som skal tilføjes til akvariet. Og I kan se, at vi har det hele klar her i flamingokassen. Og den var allerede pakket og klar, da den bliver afhentet, så jeg har ikke selv set indholdet endnu. Så det bliver også spændende. Men I kan lige se her, jeg har også både noget krypto, Tetra Krypto, som vi kan komme ned i bundlaget sammen med de planter, vi skal tilføje, og jeg har pincetten klar til det, og så ligger der også lidt ekstra trærødder. Og akvariet kører rigtig fint, og det har det gjort siden sidst. Der er fin bevægelse i overfladen, og det ser rigtig fint ud. Der er en lille smule af det der sådan, jeg ved ikke, men det minder om sådan noget vat eller sådan noget. Det kommer tit på rødder, når de er kommet i. Det er altså helt ufarligt, og det forsvinder selv efter lidt tid. Men ellers kan man altså også bare fjerne det selv med en vatpind, eller suge det op, eller et eller andet. Og på bunden ligger der en lille smule skidt over det hele, som I kan se. Og det er jeg ret sikker på skyldes sådan lidt biologisk affald, eller hvad man kan sige, fordi sten og rødder har været i brug før, så har der sad alger tilbage. Men det er altså ikke noget problem. Jeg tænker, det suger jeg op, mens fiskene ligger og flyder. Og jeg har med vilje ikke gjort det inden, fordi jeg selvfølgelig gerne vil vise jer det. Det er ikke noget, jeg har oplevet før, eller kan huske, jeg har oplevet før, i hvert fald i et nystartet akvarie, men jeg er ret sikker på, at det skyldes, at der er så mange sten og rødder i, og de har været i brug før. Så jeg er ret sikker på, at det er årsagen. Men lad os kigge på det hernede i flamingokassen. Vi har først her nogle fine planter. Forskellige kryptogryner kan jeg se, og et par nubiusplanter. Der er lidt forskellige højder osv. Det ser rigtig fint ud. Og der skal man selvfølgelig både have potten og det her vat, der er rundt om rødderne af. Og så har vi alle dyrene. Men lad os hellere se på dem, imens vi tager poserne op. Jeg rykker lige det, der står oven på akvariet, så vi kan løfte låget. Og bare have det stående sådan her op ad væggen. Og så har vi først her et Crebensis-par. Og det er hovedideen med det her akvarie, nemlig at det skulle være et Crebensis-akvarie, så vi på sigt også kunne yngle dem. Og det er vigtigt lige at huske at holde øje med, at vandstanden ikke bliver for høj i akvariet, når vi lægger de her poser op og flyde. Og det gælder selvfølgelig også, hvis du skal stikke hånden ned i akvariet, for eksempel mens poserne ligger. Men den næste pose her er med kuleål, som I kan se, og der er også en enkelt amanoreje i. Super fine, aktive om natten, så man ser dem ikke så meget. Det er også derfor, det er en anbefaling, at man kommer mange i. Og selvom der er en god portion her, så var det egentlig planen, at der skulle lidt flere i end det her, men det var alle dem, der var i butikken. Men man kan altså altid tilføje flere efterfølgende også naturligvis. Og det er en god idé at have mange af dem, netop fordi de er nataktive og de gemmer sig. Så derfor ser man dem ikke så meget, men ved at have mange kan man som udgangspunkt altid finde nogen. Og så er der Amanda E. Tetra, som jeg også har holdt tidligere, og faktisk stadig har nogle af i et andet akvarie. Super fine stimefisk for at give lidt fyld i akvariet også. Så tør jeg ikke komme mere i, uden lige at suge lidt vand op. Så det vil jeg lige få gjort med det samme, men det er også kun sneglene, der mangler. Sådan her, nu har jeg suget lige lidt over 5 liter op, og som I kan se, mere end rigeligt. Nu kan posen her med nogle rejer og snegle sagtens være der, og grunden til at jeg tog lidt ekstra vand op, det er fordi jeg stikker hånden ned i det om lidt, og så suger vi på bunden for at fjerne det her skidt. Samtidig kan vi også lige plante planterne
Men der suger jeg altså lige først, fordi så er det selvfølgelig lettere at komme til. Se hvor fine koliolene er. Og Amandaetetraerne skal selvfølgelig nok blive meget mere røde, når de lige vender sig til akvariet. Og det samme gælder farverne på Kribensis-parret. Jeg har taget planterne op af barken og ned i vasken, og så gør jeg det, at jeg lige så stille nuller det her vatagtige noget af, og et trick kan også være at nuller på det under vand, løbende vand, så er det nemmere at få af. Men det er nu rimelig nemt, især på blandt andet de her Anubias planter. Men det vil jeg lige gøre på alle sammen, så de er klar til at komme ned i akvariet. Og med løbende vand mener jeg selvfølgelig bare under en åben vandhane med postevand, som I kan se. Sådan her. Rigtig fine Anubias og kryptogryne planter. Og på flere af dem kan man se, at der i virkeligheden også er både en stor og en mindre, eller i virkeligheden bare flere planter i. Også med den sidste her lå der også lige denne her nede i vasken bagefter. Og der er også 2 ellers. Så der kan sagtens være mere end 1 plante i en potte. Så dem fordeler vi ud i akvariet. Med planterne renset, så starter vi lige med at suge bunden pæn, og så kan vi plante planterne. Og det passer fint med, at rejer, snegle og fiskene selvfølgelig skal ligge og flyde sådan her, indtil temperaturen er den samme i posen, som den er i akvariet. Og typisk tager det en halv times tid. Alt efter temperaturen i akvariet og måske også årstiden, du har hentet dem hjem. Og jeg bruger bare en tynd slange, som ved hjælp af hæverteffekten suger vandet op, og skidtet ligger sådan set bare oven på bundlaget, så jeg suger bare lige hen over bundlaget og får en lille smule bundlag med en gang imellem. Det er ikke noget problem, det skyller jeg bare og kommer ned i akvariet igen. Og så kommer jeg planterne i akvariet, kryptogynerne ned i bundlaget og Anubias-planterne på sten og rødder. Det jeg ikke rigtig kan komme til i højre side, på grund af kameraet står lidt i vejen, men især også alle de her poser ligger og flyder, så har jeg taget rodene op for at sætte Anubias-planten fast her, og der er simpelthen stukket den igennem det her hul, så det er den eneste måde, den ligesom bliver holdt på plads på. Og så lægger jeg de her små tarrødder ned. De ligger bare løst, kan man sige, så jeg kan altid rykke dem rundt eller sætte nogle planter på den fremadrettet. Det er måske et lille hint til en fremtidig video. Men i første omgang ligger de altså sådan der. Og så er det bare at fylde vand i, og der fylder jeg som altid tempereret vand i, altså prøve at ramme den temperatur, som allerede er i akvariet. Og den her haveslange sidder på et blandingsbatteri, men du kan også sagtens bare tage det i spanden fra vandhanen og hælde i på den måde. Det giver det samme naturligvis. Sådan her, og så er vi klar til, at fiskene kan begynde at blive lukket ud. Først åbner jeg lige alle poserne og blander en lille smule akvarievand ned i. Og I kan se her, det er blevet rigtig fint med de nye planter. Det bliver nemmere at se, når låget kommer rigtigt på, og lyset sidder rigtigt, men rigtig nydeligt ser det ud. Nu har jeg åbnet de 3 af poserne, og så gør jeg det, at jeg tilføjer en enkelt kop vand hver 5. minut cirka til hver af dem. Og det er bare at hælde det lige så stille ned i. Og det er en del nemmere med 2 hænder, skal det lige siges. Sådan der, og sådan fortsætter jeg hver 5. minut i en halv time. Amandaetetraen er kommet direkte fra en distributør, og I kan også se, at der er en anden lukning på, og derfor vil jeg ikke have det vand ned i akvariet, så derfor sætter jeg dem ud i akvariet på en anden måde, som jeg også har vist her på kanalen før, og du får det også at se lige nu. Amandaetetraerne hælder jeg ned i et net her, sådan der, og så sætter jeg dem direkte op i akvariet. Og de her fisk har altså ikke nået at gå i Bonnie Dyrecenter-butikken, men kommer direkte fra en distributør, og det er derfor, jeg sætter dem i på den her måde. Og så endelig for at tjekke og dobbelttjekke, eventuelt trippeltjekke, at der ikke er nogen tilbage i posen, såvel som i nettet naturligvis. Super fine. Og de skal nok få meget mere flot rød farve, når først de lige har vendet sig til akvariet. Og I kan lige se her. Nu kan jeg meget nemmere vise det, for nu har jeg hældt i en gang før, så nu vender poserne rigtigt. Der er ikke plads til så meget hos ejerne og sneglene, så derfor fik de bare en halv, og det der svarer nok cirka til en hel.
Og så hælder vi en hel kop i herover hos Cribensisene. Sådan der. Og sådan bliver jeg ved cirka hver 5. minut i en halv time, eller indtil poserne er fyldt med vand. Og det er også sådan, jeg vil anbefale, at I akklimatiserer jeres fisk, når I får dem hjem. Og Amanda E-tetraerne holder sig samlet hernede foran i bunden, og de skal nok blive meget flottere, når de lige er faldet til, og der selvfølgelig også kommer lys på akvariet. I forbindelse med, at jeg virkelig også har skiftet vand for at suge op på bunden, så skal vi selvfølgelig også lige tilføje lidt flydende plantegødning, Plantamin, og jeg har allerede doseret det her med, hvor meget vi skal have i. Og det farver altså lige vandet et kort øjeblik, der hvor det bliver hældt i, men det bliver altså hurtigt fortyndet i vandet og fordelt ud, og så kan vi slet ikke se det mere. Som jeg også kan se her, nu er det helt væk, ved at våge at påstå. Og så kan vi lukke de resterende fisk ud. Nogle af kugleålene er hurtige. Sådan der er også en enkelt reje med i den pose, kan jeg se. Vi mangler lige 2. Mens de finder ud af, hvor de skal hen, så kan I se, der ligger en dernede. Og de andre har allerede gemt sig ned. Der ligger nogen derinde, man lige kan få øje på. Men de gemmer sig, det derfor jeg godt kan lide at have mange i af dem. Den svømmer også ned, og de kan jo godt lide at gemme sig i en gruppe. Sådan der. Og den svømmer også ned til de andre. Eller der hvor hovedbræt ligger. Jeg kan se, der ligger også en på bladet deroppe. Super fint. Og så gør vi det samme med Cribensisparret her. Det er hunden til venstre med den rødlige mave, og det skal nok blive endnu tydeligere senere. Sådan der, og sådan der. Så fine, og de gemmer sig, det skal de have lov til. Og så er det bare lige rejer og sneglene her. Vi kommer ikke til at vente på, at sneglene kravler ud selv, så dem tager jeg lige og sætter ud med hånden. Der er svømmet en reje ud. Men sneglene sætter jeg lige ud på en sten med hånden, og så ser vi på det. Og I kan lige se, at Cribensisen er fremme herover nu. Der er gang i kugleålene her, både inde i røret og eller inde i mallehulen og ved siden af. Og så er det helt på plads. I kan se, der er kommet en foderautomat på, og inden vi lige kigger nærmere på akvariet, så kan jeg lige vise jer, at der er kommet tetramin i, som er fuldt med akvariet, og det betyder, at jeg har taget det her foderdæksel af, sådan så der er åbent ned til, og det betyder, at foderautomaten den kan holde det kørende, og den fodrer 2 gange i døgnet, og så kan jeg fodre selv ved siden af det. Da jeg plantede planterne, der kom jeg også Tetra Crypto i en tablet. I kan se, det er sådan en lille lyserød en. Jeg kom en ned ved hver af de nye planter, blandt andet en dernede til venstre foran, og også ved de 2 andre. Vi ser lige på dem om lidt, når jeg har slukket lyset. Men det er altså virkelig en god idé, for så giver du planterne meget bedre mulighed for at klare sig godt i akvariet. Og som du så tilføjer jeg også plantamin, Tetra Plantamin, til akvariet, altså flydende gødning, og det er jo især også fordi, at vi har blandt andet de her 2 Anubias-planter, som sidder her, der gror på trærødder og sten, og de får altså ikke fat i næringen nede i bundlaget, så derfor er det en rigtig god idé at tilføje tetraplantamin til akvariet, altså flydende plantegødning. Og så har jeg slukket lyset i lokalet, så vi bedre kan se ind i akvariet. Jeg kan se, den ene Cribensis står her, de er faktisk begge 2 derinde i hulen, meget som tiltænkt, en sand fornøjelse. Sneglene placerede jeg på stenene og trærødderne. I kan se 3 af dem der i billedet. Der er også en derovre, og den sidste må være kravlet ned på bagsiden. På den måde kan jeg også se, at de er aktive her fra starten af. Jeg er super glad for at se Cribensisene hernede i den store hule. Og kugleålene gemmer sig, de er netaktive. Jeg kan se, der ligger en, og det er svært at få øje på. I kan forhåbentlig lige se den i midten af billedet nu, inde mellem
mallehulen og træråden. Og I kan se her, at Amanda Egetetrerne super fine, der skal nok komme endnu mere farve på dem snart. Egentlig var det ikke meningen, at der skulle så mange i, som der er her, men for at Bonnie-butikken ikke havde en lille rest gående tilbage, så fik jeg alle dem i, der var. Og det giver rigtig god mening, for det er ikke interessant for en butik at have en lille rest gående af en stimefisk. Men jeg vil sige, at man bør som minimum anskaffe sig 20 stykker eller deromkring. Cribensisene, der er det rigtig fint bare at anskaffe sig et par, og ideen med det her par er også, at de forhåbentlig vil yngle i akvariet, og det er ligesom det, der var hele ideen med det her projekt fra min side, at jeg godt kunne tænke mig at yngle cribensisene, sådan så at jeg igen kan få yngle af dem. Det har jeg før, hvis du ser de tidlige videoer her på kanalen, så havde jeg cribensis i et akvarie, og de ynglede også, og nu er der cribensis i introen til den her kanal, så derfor synes jeg, det giver rigtig god mening at holde dem igen. Coolieålen er, fordi der er lidt specielt, og jeg vil sige, at man kan ikke tilføje nok coolieål, fordi som I kan se, så gemmer de sig, men hvis man går ned om natten, så vil man opleve, at de er mere aktive. Jeg synes dog, det er rigtig sjovt, at der er noget lidt anderledes. Og undrer du dig over, at der ikke er nogen maler i akvariet, så kommer det i en fremtidig video, formentlig allerede i næste video. Og det er der en god grund til nemlig. Men nu kan vi faktisk se alle 5 snegle. Der er 4 her, og så er der en derovre lige i midten af billedet nu. En der, og 2 herinde bagved. Og ja, der er lidt bobler på ruden. Den kan vi lige klare med magnetrenseren her. Det er altså super smart, også hvis der kommer alger. Det er selvfølgelig især det er tiltænkt til, men jeg synes, de fungerer rigtig godt. Sådan her, det var bare lige det værste. Så er den parkeret igen derovre. Men nu skal det selvfølgelig lige have lov at stå og falde til ro. Og nu kommer stimen med Amanda Egetetra frem. Men det skal lige have lov at stå og falde til ro. Og så bliver det rigtig spændende at se i fremtiden også, hvordan det udvikler sig, især også når de forhåbentlig kommer til at yngle. Hvis du har syntes om videoen, så må du rigtig gerne like den, og du skal også være meget velkommen til at abonnere på kanalen. Det er helt gratis, så går du ikke glip af fremtidige videoer. Og har du lyst til at støtte kanalen, så kan du blive ATE-medlem. Der er et link i beskrivelsen til en video, der fortæller mere om det. Og husk også, at du kan se alle de tidligere videoer omkring det her akvarie, opstarten osv., hvordan vi nåede hertil, og hvordan akvariet kommer, hvor jeg unboxer det osv. Der er links til det hele i beskrivelsen. Herovre fra højre side kan I se den ene plante, og der er faktisk en reje, der på en eller anden måde har snedet sig med, da jeg flyttede nogle planter over fra et af mine andre akvarier. Så der er altså en blålig reje dernede. Men her kan I se den ene plante, der står her, og så kan I faktisk også se, at jeg har sat et varmelegeme i, simpelthen bare så jeg bedre kan kontrollere og styre varmen i akvariet på den lange bane, når vi skal yngle cribensisene forhåbentlig. Og den her er også med til både at skjule varmelegemet og indsugning til filteret lidt. Og ellers så er lokalet her opvarmet, så derfor er det ikke noget, jeg har haft i tidligere. Og I kan se, at den anden plante står herinde bagved. Og så har vi ellers den tredje kryptogryne hernede. Hvis der er noget af det, du har set her i videoen, som du er interesseret i at anskaffe dig, eller har spørgsmål til, om er det rigtigt for dig, så vil jeg anbefale dig at kontakte din lokale Bonnie Dyrecenter. De har det formentlig hjemme, og ellers kan de i hvert fald skaffe det meget hurtigt. Jeg er super glad for, at der nu for alvor er gang i det her akvarie, og vi har fået det startet op. Det har været lidt længe undervejs, men det er præcis det, jeg godt kunne tænke mig, nemlig at vi skulle have et cribensis akvarie igen her på kanalen. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se det akvarie udvikle sig, og også dele det med jer selvfølgelig, både på den lange bane, hvor vi forhåbentlig skulle yngle cribensisene, men bestemt også på den korte bane, fordi allerede i næste video om det her akvarie, der tilføjer vi altså noget mere til det. Så det glæder jeg mig også rigtig meget til at vise dig. Husk at like videoen, hvis du ikke allerede har gjort det. Abonner på kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Så vil jeg bare sige mange tak til Bonnie Dyrecenter, og mange tak til dig, fordi du så med, og på gensyn i næste video.